Har du lagt merke til at livene våre liksom ikke henger sammen lenger? Så, nu skal ikke lille sanglærken hænge med vingerne, hvad? Præcis hvad jeg mener. Vi slår sprækker. Meningen med livet krakelerer overalt. Nora, Nora, du den kvinde. Og det det som plejer at ske, når sørværne i rumskipet vårt bliver overophetet eller skadet. Jo, sæt nu, at slidt hente, hvad så? Vi må prøve at våkne. Ja, det må du sandelig gøre.